Here comes his undefeated opponent from Copenhagen, holding a record of 8 wins, no defeats, including 3 KO victories. Please welcome Abdul Khattab. Senate 2.4, 724 for Khattab. I morgen så skal du bokse 8 omgange for første gang. Hvilken forskel gør det? Det er en forskel på 8 omgange. Det er lige de sidste 2 omgange med dem, man er træt. Men jeg er klar på at køre 8 omgange, og det er rigtig forberedt på. Men det er lige lidt smule til, at jeg har fundet en modstander. Er det anden gang nu, ikke? Ja, det er anden gang. Er det virkelig en stor forskel? Der er stor forskel på ham. Men ham, der skal møde noget, han går meget frem. Ja. Det gjorde han hinanden ikke. Han stak nærmest af. Hvad ændrer man på? Jeg ændrer på det, at jeg ikke skal lave så meget i de første omgange, som jeg plejer at gøre. Okay. Jeg skal ikke satse for meget. Men hvis han bliver rystet, så satser du vel lige med? Ja, hvis han rystet, så får han hele armen. And up next, came from Nykøbing Falster, Denmark, and making his professional debut tomorrow, please welcome Andreas Klingborg. Ladies and gentlemen, once again, Michal Vosica and Andreas Lindgaard. Det er i morgen, det går løs. Det er i morgen, du skal debutere. Hvordan har du det lige nu? Jeg er super glad. Jeg glæder mig lige til at blive vejet ind, så man kan få lidt mad. Så man kan få kræfterne op og køre igen, og så få faldet lidt ned. Det er det, man tænker meget på lige nu, ikke? Men jeg har trænet rigtig hårdt op til det, så jeg er super klar. Jeg glæder mig til at vise hele Danmark i morgen, hvem det er, Andreas Lindgaard. Hvem er Andreas Lindgaard? Han er en super god bokser, der de tidligere år lige skulle være lidt mere med i amatørkarriere. Jeg har ikke taget det så seriøst, som han skulle, men han er så klar til at vise det professionelle side af bokseverdenen, hvem jeg er, og vise alt, hvad jeg kan. Ja. Kan du beskrive, hvad din styrker og din svaghed er som bokser? Det kan jeg sagtens. Altså, du mener skills? Ja. Bokseskills. Jeg er rigtig hurtig på hænderne, og så slår jeg rigtig hårdt. Og det er en stor fordel for professionel boksning. Hvad er din svaghed? Hvad skal du arbejde med? Benarbejde. Ja. Lidt mere benarbejde. Godt være lidt tung i benene en gang imellem. Men jeg har haft en rigtig god træner, der hedder Steven Mayer. Hun er faktisk en englænder, som har hjulpet mig meget med benarbejde, så det blev meget bedre end før. Du sparrede lidt med en amerikaner der. Hvordan kom det til? Det var faktisk, vi kom i kontakt med hinanden via Jimmy, hvor vi så fik lov til at låne hans sted, mens han ikke var der. Og så fik vi kørt lidt god sparring. Og så fik jeg så lidt influenza. Et par dage efter, hvor jeg tænkte, hvad fanden kan det være, fordi jeg har sparet med ham, eller hvad? Så fik jeg så lidt hovedpine med det, så på grund af influenza, ikke? Så synes jeg ikke, jeg ville tage den kamp dengang. Nu er jeg så heldig at så få mit debut til Nordic Fight Night. Det er meget bedre. Det er en bedre start at komme ind i. Hvad bagefter? Er det stadigvæk på tale at komme til at bokse tysken? Altså lige nu, der har jeg jo som sagt dansk licens, og jeg satser på, at det her, jeg skal bokse. Jeg håber på, at jeg kan fortsætte samarbejdet med Nordic Fight Night, hvis jeg vinder og gør det godt den kamp. Intet er aftalt, eller intet er fastslået endnu. Så det er den her kamp, jeg ser frem til, så ser vi, hvad der sker efterfølgende. Ladies and gentlemen, please welcome Stefan Andersen. 89 kilograms. 89 for Andersen. Thank you, Ralph Zawiski. Hvor længe har du trænet koncentreret nu til den her kamp? Halvanden måned. Ja. Er det nok? Det må vi se. Ja. Hvordan har du holdt dig i form i mellemtiden? Altså, altså, jeg har hele tiden holdt mig i gang, men disse tider kondition og boksetræning, det er 1,5 måned. Der er gået 16 år siden sidst. Ja. Hvordan kan det mærkes? Det kan jeg mærkes. Alle kan mærke det. Ja. Det kan det. Om morgenen, når jeg står op. Ja. Det er klart. Det går ondt. Ja, det går ondt, ja. Okay. Ja. Hvis nu det går godt her i morgen,
Hvad ser du så? Jamen jeg ser en kamp ad gangen. Ja. Det er det, jeg forholder mig til. Okay. Så må vi se det. And now his opponent, hailing from Copenhagen. His professional record stands at 2 fights, 2 wins with 1 KO. Here is Landry Kaur. Tenga que lo gane mi casa, se posee lo siguiente. Dije, es malucado el kilograms. 7, 1, 9. Du har trænet hos Paul et stykke tid nu. Hvad kan du lære af Paul? Jamen, jeg synes, Paul er Danmarks bedste træner. Jeg kan jo sige det, men jeg tror, at hele Danmark har set det. Så jeg har rigtig mange ting, jeg godt kan lære af Paul. Og det lærer jeg. Jeg lærer masser af nye ting, og det får I også at se i morgen. Så må jeg spørge dig, hvad kan du lære af Landry? Hvad jeg kan lære Landry? Jamen, man kan jo lære af alle bokser, man har med at gøre, for hver har sin egen psyke og er sin egen menneske. Landry, han har jo en fantastisk evne til at bokse, har nogle fantastiske kvaliteter, benarbejde, slag, og så har han jo selvfølgelig han har nogle gode punch, som vi har kunne arbejde med. Og han kan lære mig, han kan jo lære en masse ting fra hans eget hjemland, fordi der er masser af ting, jeg ikke ved. Og hvad tænker på, hvad kan du lære ham bokse? Hvad arbejder du med en bokse? Nå, undskyld, altså, hvis du spørger. Det, der har været et problem for Landry, som jeg måske ikke har været enig i så mange andre, det er det med, at han ikke slår hårdt. Landry, han er måske ikke nogen typisk knockout-bokser, men han slår sgu hårdt. Det, der har været et problem med ham, det er, at albuerne kunne godt ligge tættere på kroppen. Han kunne godt få nogle mere lige slag ind i sit repertoire, og det har vi arbejdet på. Får vi det at se i morgen? Ja. 89.7 kilograms. Det er i morgen, du skal debutere som professionel. Hvordan har du det lige nu? Det føles godt. Det føles bra. Jeg er spent og føler meg forberedt. Nu har du selvfølgelig haft en del amatørkampe i tiden, ikke? Men du har sådan en arv, som medierne har talt meget om, din far. Er det et ekstra pres lige nu, når du skal være på vissen? Ja, det er selvfølgelig ekstra press, men jeg vil prøve å utgjøre det til min fordel og bare bokse som jeg kan. Hvordan kan du bokse? Hvordan bokser du? Jeg bokser allsidig. Kan det meste. God tempo. Ja. Hva din svaghet? Jeg vet ikke min store svakhet enda. Er du en hardslående bokser, eller er du mer en teknisk bokser? Jeg er kanskje ikke den aller mest hardslående enda, men det vil komme etter hvert. Kjenner du noe til din motstand her i morgen? Nei. Du træner jo her i København i år, eller har gjort det sidste stykke tid. Hvordan er set op? Bor du her, eller hvordan foregår det? Jeg bor her nå før hver kamp, så skal jeg bo her og træne med Joey. Hvor længe? 6-7 uker før hver kamp.